flakker rundt. Jeg ved ikke hvor jeg hører til. Hey, endnu en tur i byen. Hvad fanden skal det føre til? Alt for længe har jeg været natteravn. Så mange smukke gennem alt over skyer under vand. Nu sidder du på den anden side af den mur, vi har mellem hinanden. Og alt hvad vi har set. Interessant video. Skærm. Mig! Og mig. Mig! Skærm. Også mig. Skal vi lade det? Det er ikke smukt. Okay. Ja, boing, boing. Whoop, aha. Whoop, aha. Boing, boing. Whoop, aha. Boing, boing. Whoop, aha. Oh ja, hun gør det godt. Hun er dreng omkring sig, som jeg har penge på mit kort. Hun er boing, boing. Whoop, aha. Ikke lækker, hun er staged over. Jeg er ikke helt sikker, men jeg tror jeg sover. For det coop, aha. Down, up til mig, down, up til Martin i hånden og sko for Gucci. Jeg sætter for mig nu, date og sushi, man. Hun er på gulvet nu, shake a booty. Boing, boing, aha. Ved du hvad hun siger til mig? Hun siger, boing, boing. Styrke, mod, frygtløshed. Det er det, der var Krans gave til vort folk. Men først og fremmest er det Krans blod, der gør vi barbarer, er de største krigere i hele Metallonien. Kan ikke mere. Fucking barbar. Når man går på togt, gælder det mere om at have store nosser frem for overarme. Når først har fattet det, så er det ikke noget problem at gå på togt og knuse film. Hvad fanden er nu det? Onkel. Lov mig, at du vil redde de andre. Hvad? Lov mig det. Dags, Alibert, skjald. Det er skide hyggeligt at følges med dig. Jeg har 2 regler på den her tur. 1. Det her er ikke et top. Og 2. Hvis vi ser noget, der bare har den mindste smule med noget topagtigt at gøre, så går vi i en stor bue udenom. Hvad gjorde du? Jeg aner det ikke. Det er Amazoner. Vi elvere behøver ingen søvn. Hey, Elrik. Hvad siger du til en lille dans? Babes, nasser og muskler i 3D for hele familien. Det er da god, mand. Lad mig penetrere din aura. Hvad? Forman, nu